Simon er Ph.D.-studerende på medicin. Det har han været i snart 1 år. Simon er glad for sin ansættelse, selvom han har travlt. Som Ph.D.-studerende skal han udfylde mange roller. Simon underviser i anatomi. Det er spændende, men kræver meget forberedelse. Simon følger også 2 kurser, går til eksamen og optjener ECTS-point. Det vigtigste er dog hans forskning. Simon bruger mange timer i laboratoriet, hvor han skifter hjerteklapper på grise. Det er nu tid til, at Simon skal aflevere sin anden halvårs evaluering. Første evaluering tog lang tid. Siden sidst har universitetet taget Ph.D.-løsningen i brug. Her er alt samlet. Simon finder sin portfolio online og tjekker, at hans kurser og konferencer er godkendt og beviser er uploadet. Han går også ind på sin Ph.D.-plan. Simon følger planen og kan skrive sin halvårsrapport. Publikationer og laboratorieresultater ligger allerede klar i portfolien. Simon trykker på Send til vejleder. Det gik jo nemt. Simons vejleder Karen er på konference i Chicago. Fra hotelværelset logger hun ind på Ph.D.-løsningen og åbner Simons halvårsevaluering. God progression. Alt er dokumenteret, og det var nogle spændende laboratorieresultater. Karen godkender evalueringen med få kommentarer. Hun foreslår Simon, at han sender sin portfolio til det forskningsteam, han skal samarbejde med under sit udenlandsophold. Den administrative medarbejder Anna og Ph.D.-skolelederen Michael får straks besked om, at Simons halvårsevaluering er blevet godkendt. Anna tjekker, at evalueringen ikke medfører ændringer i Simons Ph.D.-plan, indskrivning eller afleveringsfrister. Ved samme lejlighed ser Anna, at Simon har opdateret sine kontaktoplysninger. Ph.D.-løsningen er et fagligt værktøj til Ph.D.-projektstyring hele vejen rundt. Med Ph.D.-løsningen kan Simon strukturere sine faglige aktiviteter og opsamle al dokumentation ét sted. Simon og hans vejleder Karen har sammen godt overblik over vejledningsforløbet. I administrationen får Anna hjælp til indskrivning og opfølgning på de studerende. Og endelig bliver der skabt gode data til Ph.D.-skolelederen Michael, institutionerne og Danmarks Statistik. Næste gang kan det være, at Simon skal ændre sin Ph.D.-plan, ansøge om nye kurser, lægge budget til sit udenlandsophold eller søge om orlov. Det klarer han også med Ph.D.-løsningen. For Karen betyder Ph.D.-løsningen, at hun kan følge sine studerendes forløb og udvikling. Hun har styr på alle godkendelser og aftaler og har bedre tid til at vejlede. For Simon betyder Ph.D.-løsningen, at han har overblik over sit projekt. Han har lettere ved at kommunikere med sin vejleder og Ph.D.-administrationen og har bedre tid til at forske og skrive sin afhandling. Ph.D.-løsningen hjælper kort sagt Simon og Karen til et godt Ph.D.-forløb. Både når de er hver for sig og sammen. Har du lyst til at høre mere om Ph.D.-løsningen? Kontakt vores uddannelsesafdeling.